Solceller er blevet utroligt populære i Danmark. Den grønne omstilling er på vej, og danskerne er vilde med ideen om bæredygtig energi. Men der gemmer sig en mørk hemmelighed bag solcellernes grønne facade. Noget, som har stået på i årevis. Noget, som foregår dybt inde i Kinas masseproducerende indre. Tvangsarbejde, undertrykkelse, udnyttelse, børnearbejde, listen er lang. Så hvis du overvejer solceller på dit tag, så se med her. For det, jeg vil præsentere dig for nu, vil få dig til at tænke dig om en ekstra gang. Solceller bliver hovedsageligt produceret i Kina. Faktisk står Kina for omkring 95% af verdens solcelleproduktion. Men i området Xinjiang, som producerer størstedelen af Kinas solceller, foregår dagligt tvangsarbejde. Flere 100.000 af mennesker bliver hver dag tvunget til at arbejde med silicium, et stof, der bruges til netop solceller. Et stof, der kan få fatale følger for arbejderne. Okay, jeg ved, du tænker, kan jeg så ikke få solceller uden at bidrage til tvangsarbejde? Og jo, det kan du. Ved at vælge nogle andre solcellepaneler, som er produceret i f.eks. Tyskland eller USA. Paneler som f.eks. SunPower eller 1,5. De er produceret i EU og uden tvangsarbejde. Kinesiske solcellepaneler som f.eks. LONGi er måske billigere, men er prisen virkelig alt? Er det virkelig værd at vælge de billige alternativer, når prisen er menneskers lidelser? Så inden du køber dit solcelleanlæg, så tag et øjeblik og overvej, hvad der virkelig betyder noget for dig, pris eller menneskeliv.